Ødelæggelserne er voldsomme, og dødstallet nærmer sig de 1000, efter at et jordskælv i dag ramte Nepals hovedstad Kathmandu. Jordskælvet målte 7,9 på Richterskalaen, og skaderne ses overalt i byen. Bygninger, der er faldet sammen, væltede elmaster og generelt kaos er det, der lige nu præger Kathmandu. Men hvor de fleste veje er til at reparere igen, ser det værre ud med byens historiske tårn fra 1832, der ikke overlevede skælvet. Redningsarbejdere leder derfor på højtryk efter overlevende i ruinerne fra tårnet, der var en stor turistattraktion i byen. Overalt i gaderne samles indbyggerne, og dem, der ikke er kommet til skade, tager sig af dem, der er. Foran dem alle ligger der dog nu et kæmpe oprydningsarbejde.